Ja, den sidste dag. Den sidste dag. Lørdag. Og hvad klokken? Den er søndag de 11. Ja, præcis. Og vi tager noget tog over 3 år, så vi har bare en lille bitte smule farve. Så vi går lidt hurtigt. Vi går lidt hurtigt. Og så opdaterer vi lige, når vi er nået til stationen eller sidder i toget, ikke? Ja. Nå, vi ses. Hej. Ja, så er vi så ankommet til stationen her. Ja, vi var nødt til at vaske sko i går, da vi kom hjem, fordi vi var simpelthen så lækre. Jo jo. Nej. Jo jo. Nej. Det ved jeg aldrig. Det skal jeg fandme på. Ja, men vi ses. Yeah.
Odsherred til et kulturelt sted. Jeg var ikke. Det er jeg med det.